I dag der skal vi noget meget, meget spændende. Vi må ikke vide reglerne endnu, og nu skal Amir fortælle os dem. I skal trække lod om, hvem der skal til hvilken by, og det handler om, hvem kommer først til KB-hallen. Hvem kommer først til KB-hallen i København? Der bliver trukket lod om 3 forskellige byer i hver sin ende af Jylland, som deltagerne bliver sendt til. Byerne er Aalborg, Ringkøbing og Sønderborg. Reglerne for konkurrencen er, deltagerne må kun anvende offentlige transportmidler, som er tilgængelige for alle. Ingen vennetjenester eller udnyttelse af sociale medier er tilladt. Deltagerne skal skifte transportmiddel hver gang en landsdel krydses. Altså Jylland, Fyn og Sjælland. Samme transportmiddel kan ikke bruges igen, medmindre de stadig er i samme landsdel. Fly, helikopter, flyvende tallerkener og andre lufttransportmidler er ikke tilladt. Deltagerne har et budget på 1000 kroner, der dækker alle udgifter, herunder transport, mad, drikke, bøder, smøger osv. Overskrides budgettet, pålægges straf på 1 minut per overskredet krone. Overholdes budgettet, fratrækkes 1 minut per ubrugt krone. Da Ringkøbing er lidt mere udfordrende, får deltageren, der trækker denne by 200 kroner ekstra i budget. En kameramand følger deltagerne, men de må ikke rådføre sig eller bede dem om hjælp. Den inkluderede morgenmad på hotellet er tilladt. Den, der kommer til KB-hallen på kortest tid, vinder. Så kom. Aalborg. Lav det så! Yes! Ringkøbing! Vi tager til Sønder Bronx og laver ballade der. Så går turen til KB-hallen. Jeg har kun 1000 kroner tilbage. Men vi skal videre. Vi skal videre til KB-hallen. Til KB-hallen. Er du klar? Jeg tror, jeg faldt i søvn klokken 4 eller sådan noget. Det er vigtigt at udnytte gratis morgenmad. Ja. Vi tager toget her fra Aalborg til Aarhus. Så skal vi med færgen. Og på færgen, der har jeg tænkt mig at finde en, der skal køre os. Hvad laver du bare? Breakfast of the Champions. Vi skal lige lade op. Gratis. Vi er i Sønderborg Scandic, som I nok kan se. Jeg har taget den grønne pose med. Jeg synes, vi skal tage en taxa. Jeg råker ikke på. Danmarks landsdækkende taxiselskab. Sønderborg. Tak, et øjeblik. Desværre er det ikke et gyldigt svar. Fortæl. Vi tager GPS. Aalborg station. Hvad? Starter vejvisning. 200 meter, bror, mand! Vi skal finde stationen. Jeg skal lige ryge også. 9 minutters gågang. Okay, det kan vi godt. God start. Vi skal til Sønderborg station. Og det er nu med det samme. Ja tak. God dag. Tak i det måde. Hej. Hvad siger du? Om jeg vil have hjælp? Ja, meget tak. Jeg skal med toget til Aarhus. Hvad skal du have? Er I ikke kommet ud af kontrol? Jo, jeg er på en mission. Jeg er blevet sat af her, og så skal jeg komme til KB-hallen først. Hvad er KB-hallen? KB-hallen, det er sgu da der, vi skal spille den 6. april. Men vi skal videre. Vi skal videre. Ja, selvfølgelig. Og tak for hjælpen. Nu er det jo sindssygt lang tid siden, at jeg har bestilt billetter over nettet. Jeg kan ikke engang finde lortet. Stationen er lukket. Fed by, jeg har fået. Skal vi stjæle en cykel? Det er noget pis, mand. Herning. Vi tager til Herning. Vi kan også bruge alle vores penge til at tage en taxa til Herning. Hold din kæft. Undskyld. Ved du, hvor toget til Skjern er henne? Kan jeg godt bære med en togbillet til Aarhus? 134. Spor 1. Hvordan fanden kommer vi til spor 4? Bro, til sådan noget med trapper under jorden og alt muligt. Jeg har allerede brugt over 25% af de der 1000 kroner. Jeg troede slet ikke, det ville blive så dyrt. For en fucking togbillet til Aarhus fra Aalborg. 141. Så meget. Hvad er vigtigst? Er det destinationen eller selveste rejsen? Ingen af delene. Odense, vi er på vej. Om få minutter. Jeg er i tvivl om, det er det, vi skal gøre. Sætter vi os ind, og så snakker vi om det. Du har ikke en skid skulle have sagt her. Vi gør det bare.
Amir, han har glemt sin billet, eller tabt den et eller andet sted. Var den der? Alt står med, hvor vi skal sidde, og pladsen og alt. Vinduesplads 4546. Fuck. Aarhus var en bus. Du bliver taget tog fra den anden side af færgen. Det er i hvert fald lige nu, jeg kan mærke, hvor træt jeg er. Det gode ved at tage en så lang togtur, det er, at jeg kan lige få mig en lur. Men det er umuligt, jeg kan sove her. Du er Frodo, jeg er Sam, så jeg skal nok være vågen og passe på fortet. Vi er der 11.08. Færgen sejler 11.15. Så sejler den først igen 12.45. I hvert fald ikke 7 minutter, til vi kan nå at købe billet og komme på færgen. Jeg har snydt lidt med sådan en klam cola, jeg fandt i skraldespanden. Taxaen på Scandic til togstationen. Så I allerede kørt biler. Så må jeg jo ikke engang køre biler igen, jo. Så skal du i lastbil. Hvad kan vi bruge tiden på? Jeg ved, hvad vi kan bruge tiden på. Jeg kan i hvert fald bruge 30 sekunder på lige at fortælle jer. Husk vores koncert i KB-hallen den 6. april. Vi har allerede solgt 3.000 billetter ud af 4.200. Det vil sige, næsten alle billetterne, de er faktisk væk. Der har stadig været 5-6 måneder til koncerten. De bliver hjernedød. Bro, jeg er fucking træt, men jeg tror, jeg sov klokken 4:30 i morges. Kan du ikke sige til, når vi er i Aarhus? Du er Frodo, jeg er Sam. Vi kan tage en bus fra Odense til København direkte, men vi skal også gå en 1,5 time. Så kan vi tage letbanen. Hvad hedder det? Hvad er det? Regionaltog, ikke? Ja. Og så er der letbanen. Det er jo 2 vidt forskellige. Det er ikke det samme. Det er ikke det samme. Det er ligesom en båd, en færge, en jolle. Det er jo ikke i samme kategori. Nu skal jeg ikke lyde klog. Det lyder jo bare dumt. Vi kan også bare gå den i en 1,5 time. Bussen, den kører en time efter, vi lander i Odense. Det vil sige, at vi skal gå 1,5 time på 1 time. Se med i næste afsnit, hvor vognen ikke snyder. Det er planen, at der er wet her, og det er Aarhus. Hvad gør vi nu? Vi tager til Aarhus. Vi tager til Aarhus. Ja, fordi jeg tjekkede, der er ikke nogen bus hen over Fyn. Så skal man sikkert tage den by. Vi tager Aarhus, tager en færge, og så har vi bus på Sjælland og bil. Kombardo Express. Det kunne være luksus, mand. Du kan køre hjemme til København. Fuck, hvor luksus. Bare drikke sig stiv, mand. Ja! Caprison. Det er det, jeg tør at drikke. Stadig, og jeg må ikke vække ham. Jeg lader den bare køre videre, så vækker jeg ham, og så er han fucked. Her i Odense, der er der videre forbindelse med Intercity-tog til Østerport. Ja, vi er i Odense nu. Vi går den hele vejen. Vi tager chancen for ikke at blive diskvalificeret, så går vi den hele vejen til busstopstedet. Kom nu, Fredrik! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! 10 minutter. Hvor er det henne? This is the best for your lungs, kids. Fuck, der er mange byer, vi skal igennem. Tjek ud. Tjek ud. Jeg kan sove. Nej, engang. Jeg ligger og sover, men jeg må ikke væk ham. Jeg kommer ikke ind på den station, der skal jeg på, fordi der er vi lige nu. Tog Københavns Udvendigård. Tog Slutterspilling Københavns Udvendigård. God tur til alle sammen. Hvad fuck griner du af? Hørte jeg rigtigt? Kig ud. Hvor er vi henne? Lige gået fra. Det er løgn. Det er rigtigt. Jeg må ikke hjælpe dig jo. Ja, du sagde... Bro, du må ikke sove jo. Var det en god lur? Ja, det er en god lur. Tænk hvis næste stop er fucking Kolding, så er det fucking. I will be happy to answer your question about your assortment. Mit spørgsmål til dig er, hvornår hun tager den på engelsk nu. If you like to buy something... Hun tager den på tysk også nu. Hende der. Hvad blev der af Frodo og Sam og alt det der, mand? Han tog ringen fra os. Ja, han tog ringen der. Jeg synes, hvor er næste stop. Ja, selvfølgelig. Værsgo. Det var kun til Aarhus, ja. Måske her. Jeg også fucking skide. Det kan jeg ikke engang nå. Det er der, man skulle huske sin voksenblæ, ikke? Så kunne du bare skide i den, og så bare løbe afsted.
Hallo, vi har allerede sparet 5 minutter. Hvis vi bare bliver ved med det her tempo her, så kan vi godt nå. Den kører 12.55, men der står vi først aller 13.06. Det er derfor, vi skal skynde os fucking meget. Kom nu, mand! Kom nu! Kom nu! Så er vi i Herning. Det tog os kun 2 timer. Det er fucking snyd, at vi skulle starte der. Vi kunne have fået trukket 2 timer fra, og vores tid først starter nu. Det var kun til Aarhus, jo. Måske her. Vi skal til Aarhus, men min marker faldt i søvn, og jeg må ikke væk ham. Du må ikke væk ham. Hvad er næste stop her? Skanderborg. Skanderborg? Der går lige til tiden. Skanderborg. Køber en billet i Skanderborg, og det så... Det siger vi. Skal vi sige det? Aftale. Kør ind. Tusind tak. Tak for det. DSB hele vejen, mand. Tak. God tur. Lige måde. Prøv for, at jeg har fået en bøde, så min budget. Men okay, Skanderborg, det er ikke så slemt. Det kunne have været værre. Jeg tror, Munk han spiller underdog, men han har den sygeste planlægning. Hvad bliver det? Hvorfor? Det er billigt, jo, ikke? Du må meget gerne komme forbi dag, når du har tid. Og en ordentlig dunder, ikke? Præcis. Held og lykke med det. Det koster os 1 minut. 20 kroner. Nej, fuck dig! Nej, ved du hvad? Jeg betaler også for dig, ikke? Også for mig? Ja, også for dig. Så skidt det. Så må vi jo tabe. Så må vi ryge en million. Hvad gør du fra Skanderborg? Tager toget tilbage til Aarhus. Vi har 3 minutter. Jeg kan ikke nå at købe billet for det der. Hvad vil du gøre, hvis du får en bøde? Det er jo bare, hvad det er. Sådan er livet. Billetten er der. Fuck, det er lige meget. Nej, kloge mennesker keder sig aldrig, har jeg hørt. Det ved jeg selvfølgelig ikke noget om. Godt at komme i gang igen med noget motion. Jeg er lige ved at kaste op. Det er ikke os, der vinder. Det er mig, der vinder. Ikke os, der vinder. Det er mig. Fordi dig, du er ikke en del af noget her. Han minder lidt om Hovedbanegården. Okay. Fuck. Vi har ikke råd til taxa. Eller har vi? Har vi råd til taxa? Der er også busser derovre. Jeg aner ikke, hvordan busser fungerer på. Vi tager en taxa. Det kan ikke være så dyrt. Det er jo lige herovre. Det kommer til at koste under 100 kroner. Den er jeg med på. Jeg er glad for det valg. Munkerisvej. Han er med på svineri. Nej, nu stopper det. Munkebjergvej, Munkeboparken, Munkerisvej. Ja, den var god, Munkerisvej. Altså, vi skal være der 12.55, ikke? 29 minutter. Kom så! Kom så! Sennheiser. Det er et godt album. Godmorgen, ikke? Godt anlæg, mener jeg. Jeg vil gerne til Molslinjen. Hvad koster det cirka derovre til? 170, 180 eller 200 det der. 200? Kan jeg ikke give dig 100 kroner i hånden? Jeg har lige så regnet på det. Hvis jeg gerne vil have en buffet på færgen, og hvis jeg har brugt min budget, så får jeg straf på 2 timer. Alt det her, det bunder ud i, om kan jeg finde en, der gider køre mig. Kan du ikke tage buffet, egentlig? Og så kan jeg... Jeg må ikke hjælpe dig, jo. Det er jo ikke i. Ved du hvad? Kan vide, hvordan de andre klarer det. Du ringer til Munk. Ja. FaceTimer. Fucking langt, mand! Vi skal over have bus, og vi måtte gå den hele vej, fordi vi vil ikke snyde og tage letbanen jo. Der er også en bus, der kører direkte til København. Det må I ikke. I skal skifte i København, eller på Sjælland. Hvad? I skal skifte på Sjælland. Jamen, det skal skifte i København på Sjælland. Det gør du ikke. Det er sgu ikke mig, der laver reglerne, mand. Lige nu er det da. Første stop på Sjælland. Du skal skifte. Der er løbehjul. Jeg bliver nødt til at spurgte. Kom nu! Hvorfor virker det ikke? Det virker ikke. Er du sikker? Ja, det virker ikke. Jeg siger Flow Park. Vi kan ikke nå det, bror. Vi bliver nødt til at gå. Kan vi høre musik? Ja, det kan vi godt. Kan jeg ønske en sang? Nej, faktisk, vi har hørt på radio. Nå, okay. Færgen, der sejler lige om lidt. Jeg tror ærligt talt ikke, vi havde nået det, hvis jeg skulle tage bussen eller et eller andet. Næste station, Alken. For udstigning, tryk på stop. Vi når det. Vi skulle være der 12.55, ikke? Den siger 12.52 nu. Kæft, mand. Nogle lange stænger, mand, vi har. Der har brugt alle pengene, jo. Der er ikke nogen fucking mennesker næsten. Der plejer at være propfyldt. Der kommer lidt flere mennesker nu, kan jeg se. Men der er fandme ikke mange. København eller et eller andet, fordi jeg skal komme før de andre. Kan du følge? Ja, men du med bussen? Yes.
Bare jeg hører hende der snakke over højtalen, det er bare sådan, nå, hold nu kæft, mand. I det mindste lad os lige kigge på buffeten. Lige se, hvad der er. $145. Plejer det at være så? Det gør det jo. Jeg plejer ikke at tænke over det. Det er den der uden drikkevarer. Jeg satte mig ned. Jeg var sådan, skal du til København? Ja. Har du bil? Ja. Kender du ude af kontrol? Ja. Jeg forklarer ham, hvad jeg vil. Ja. Han siger, han rigtig gerne vil hjælpe mig. Men han er ikke fucking firmabil. Og han sidder der og spiser foran mig, bro. Jeg var søg, jeg overvejede at spørge mig, ikke må tage en frikadelle. Hvis jeg spiser en buffet, så har jeg 90 kroner tilbage, men det er uden drikkevarer. Altså indtil videre har jeg kun fået nej. Men Balken, han har lige doneret mig. Jeg har lige sendt den 50'er, så nu skal vi ind og spise. Luksus, tak Daniel. Næste station, Hørning. Jeg har lige lånt Joachim en 50'er. Han kunne ikke få noget mad. Så kan Inger Linding spise lidt. Tak, Balken. Bro, jeg forstår det ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg vil sige 9,5 ud af 10 gange, vi tager færgen, så er der altid nogen, der vil have billeder med os, sige hej til os. Måske har jeg for høje tanker om mig selv, men jeg har altså regnet med, at der er nogen, der vil hjælpe mig. Vi går ned på dækket, så må vi se, hvem der er i bil, jo. Lad os se, om der er nogen, der har løjet for mig. Sam støtter Frodo, let's go. Du skal slet ikke snakke om Sam Frodo. Hvis jeg finder en bil, ikke, og der kun er én plads, så lader jeg dig være. Men kamera følger med mig. Jeg gør bare sådan her, så tager jeg bare kameraet sådan her. Sådan her, og så... Det er ulovligt! Når jeg sidder her i ædru hele vejen. Vi går ud, og så tager vi løbehjul, og så kører vi ned til havnen. Så tager vi Combardo. Lås op. 10 kroner. Vi tog Combardo-ekspressen. Kasper føler mig bare som en bums, mand. Ham der, han vil 100% sige, desværre, min jakke ligger bag i. Jeg kan ikke være der. Vi tager over til bussen. Jeg har købt billet her til færgen. Jeg ved godt, det er lidt underligt at spørge. Det skulle ikke være sådan så, at I har ekstra plads. Jo, hvad tænker du? Jeg mangler et lift til København, og jeg har prøvet at finde nogen, jeg kunne køre med, og der er ikke nogen, der vil have mig med. Ja, det er totalt sørget. Hvis du bare har én plads. Hvad mener du? Én plads? 2 plads? 2 plads. Hvis du kun har én, så bare tag mig med. Jeg er træt af ham der. Nej, hvad hedder det? Hvis I finder plads herinde, så vil jeg gerne tage med. Det kunne godt sige det. Vi har overstået færgen, så det kan vi godt. Mener du det? Ja, absolut. Man. Og den kører til København? Ja. Han er så fucking heldig, mand. Nu er det sygt, vi kommer bussen. I København! Så er vi sgu ankommet. Københavnsgruppen. Der er jo stadig et stykke over til KB, han tager løbehjul. Og så måske en havnebus eller et eller andet. Men du skal have strøm, før du kan bruge løbehjul. Fuck, ja, jeg har kun 2% strøm tilbage. Du må klippe det lavet. Kom, vi gør det. Der er hul i budgettet nu, hva'? Slap du af, jeg har jo tænkt mig at betale for dem. Er du i Jylland? Nu kan jeg lige så godt fortælle dig, at jeg sidder i Combardo-bussen. Der har du fuldstændig ret i. Gør du også det? Jeg svær, jeg kiggede bag mig. Falken siger, kig bag dig, jeg tænker på. Vi er på færgen, tog Combardo-bussen op på færgen, det er billigere, åbenbart. Og så har jeg skrevet til Lange, om man gider komme og hente mig i min bil. Vi måtte ikke ringe, så jeg har skrevet. Nogen vil mene, at det er at snyde, men jeg vil mene, det er at bøje reglerne til min fordel. Det var svin, hvis man ikke lige kunne starte dagen ud med et nummer med Balgito. Og lad mig til det efter at spise i dag, det er svin på brød. Og bajer. Hvis man stå så skarpt. Så er det altså det her. Svin på brød. Ja, vi er jo stadig ved Hovedbanegården. Lige uden for Hovedbanegården. Virker den nu? Nu må vi se, om det virker. Ja, det virker. Det er en virkelig dårlig måde. Og jeg mistede håbet for menneskeheden. Ja, og så alligevel ikke. Fordi hvem har hjulpet os i dag? Udover hende den flinke i starten i Aalborg. Togkontrolløren, han gav mig ikke nogen bøde. Og var rigtig flink og lå os komme tilbage og hjalp mig med at finde ud af, hvad for et spor jeg skulle til. Hvem har ellers hjulpet i sin nøden? Stunden. Buschaufføren for Combardo Expressen. Kraftedeme. Det, når man ikke vil snyde, så bliver det endnu hårdere. Ja, meget let. Jeg har båret reglen. Jeg kunne ikke gøre andet. Det var den eneste vej. Jeg har smuglet den med.
We may be busy, or you called us outside of our opening hours. Cykeltaxa, den kan vi ikke få. Hvor det sat op i sådan en barnestol der. Jeg føler mig snydt, jeg føler mig berøvet, jeg føler, at folk har snakket bag min ryg. Jeg føler, at jeg troede, vi havde en alliance, men alligevel så bliver man stemt ud på den her måde. Det synes jeg er noget værre øv. Altså, det er svindel, det er humbug. Det kan være, at jeg skal fortælle mig for, de andre er ved at være i mål, og jeg sidder her med Oscar, og det lyder meget dejligt. Men det er det ikke. I mit hjerte har jeg vundet, og i seernes hjerte har jeg vundet. Det er jeg sikker på. Jeg føler, det kræver en omkamp, hvor at jeg ikke bliver bagtalt og svimlet og humbugget. Jeg overgår ikke at gå. Jeg kan ikke mere. Enten løbehjul eller cykel. Kør aldrig, når du er påvirket af alkohol eller stoffer. Hvordan finder jeg nogen her? Det er koldt, mand. Vi er på rette vej. I København! Så er vi i fucking København, men der er stadig noget vej til KB-hallen. Jeg tænker enten, at jeg skal gå til nærmeste metro, eller så skal jeg tage en Schernau. Hvis jeg kører Schernau, så er det jo ikke at blive kørt, ligesom taxa. Det burde gælde. Det er uden om reglerne. Hvordan får man det lort ud? Godt klaret, Joachim. Han ved. Er det her gearet, eller hvad? Slap bag. Hvordan har du råd til en Schernau? Det koster ikke så meget. Jeg vil have min 50'er igen. Det lige pøs først. Ej, lige her. Der har jeg fået tæsk af politiet, mand. Der er et toilet der. Nå, det er perfekt. Nå, det er lige derovre, jeg har fået tæsk af politiet. Nu er vi snart hjemme. Det betyder, at vi kan få ro i sindet. Og så kan jeg endelig slippe for dig, fordi jeg har fået nok af dig for i dag. Jeg har været en god Sam. S-A-M, Sam. Slet ikke arbejdende mekanisme. Det er fordi Sam på Boston, det betyder alene. Gør det det? Så jeg har lavet dig være alene. Jeg bliver nødt til at løbe. Er du på elløbehjul? Nej, cykel. Vi bliver nødt til at smule. Vi ses, hej. Okay. Jeg tror, vi kommer først. Fuck, hvor er de har bil, mand. Tror du, de kommer først? Nej, vi gør. Vi kommer først. Det er lige, de var på hovedbanen. Du skal ikke undervurdere cykel i København. Er vi klar? Han krabber. Mere til bilen. Nej! Du må gerne hjælpe med den her. Jeg må ikke hjælpe dig. Ja, den her har jeg taget ind derinde. Jeg har godt drukket 3 øl, 4 øl, 5 øl. Det er Daniel. Så, der holder en flot bil ved at vente på os. Det er det mærke, man kalder for en Porsche. Det var fandme redningsmanden. Så fik vi pakket den. Nu er der en anden en, der tager den. Så går det her. I København, der går det stærkt. KB-hallen, den er hernede og til højre. Og jeg tror, at Munk og Armin ikke er lige på trapperne. Skal vi løbe? KB-hallen! Here we come! Er det ikke? Nej! Det er Munk. Jo! Yes! Ja, tak! We are the champions! Undskyld, sagde jeg we? Jeg mener... Hvor mange penge brugte du? Dem alle. Og mere til. Og lidt mere til. Champagne? Det skal fucking fejres, at nu står vi her. Endelig! Og vi gør klar til den 6. april KB-hallen. Og lad være med at gøre som os. Bare tag et direkte tog til København. Ja, det er meget nemmere. Er vi enige, Lange? Jeg ringer ikke til dig, jeg skriver til dig. Jeg skriver. Kan du ikke være sød og hente mig? Ja. Så jeg har ikke snydt. Jeg har bøjet reglerne. Jeg synes, at folk de skal skrive i kommentarerne, jeg skal have en chance mere. Jeg skal have en færre chance, fordi det her, det finder jeg mig ikke i på sigt. Bedre hen næste gang. Se med i næste episode, hvor vi tager til Bilbao. Hvad fuck laver du der, Munk? Hvordan er du kommet derover? Jeg tror ikke på det. Munk er fløjet med helikopter. One eternity later. Munk, han har snydt, han har bedraget mig, han har berøvet mig, han har seksuelt krænket mig, og Armin har sikkert været en del af det. Armin er en røvhul. Armin virker som en flink person. Det er han overhovedet ikke. 3 weeks later. When my fuck pussy? Pussy done it. Gymnastic. No, the pussy did. When my dog walk. 1746.
17.46, mand. Fuck, det tog lang tid, mand. Så er det blevet tid til at udregne resultatet for konkurrencen. Munk med et budget på 1000 kroner endte med at bruge 1145, som er en balance på minus 145. Han startede klokken 9.12 og var fremme 16.30, så det tog ham 7 timer og 18 minutter. Med en balance på minus 145 får han en straftid på 2 timer og 25 minutter. Munks endelige tid er på 9 timer og 43 minutter. Englando med et budget på 1000 kroner endte med at bruge 1035, som er en balance på minus 35. Han startede klokken 9.22 og var fremme 16.30, så det tog ham 7 timer og 8 minutter. Med en balance på minus 35 får han en straftid på 35 minutter. Englanders endelige tid er på 7 timer og 43 minutter. Balken med et budget på 1200 kroner endte med kun at bruge 839, som er en balance på plus 361. Han startede klokken 9.53 og var fremme 17.46, så det tog ham 7 timer og 53 minutter. Med en balance på plus 361 får han en plustid på 6 timer og 1 minut. Balkens endelige tid er 1 time og 52 minutter. Selv hvis Balken ikke havde modtaget de ekstra 200 kroner i budget, havde han stadig vundet konkurrencen. Vi har valgt ikke at give nogen af deltagerne strafpoint for brud på reglerne, da de alle har bøjet reglerne. Derfor har vi Munk på en flot 3. plads, Engelenge på en flot 2. plads, og sidst men ikke mindst, Balken fra Ringkøbing på en flot 1. plads. Husk at købe billetter til KB Hallen den 6. april 2024. Find dine billetter på billetlugen.dk, før det er for sent. Vi ses til en fest, røvhuller. Eller, jeg kommer ikke. Jeg er jo bare Google oversæt. Vi må se, hvordan AI udvikler sig til den 6. april, hvis Munk ikke har købt alle billetterne selvfølgelig. Så er de ikke engang i fucking studiet. Hvorfor er jeg ikke i Sabel, ven? Hvor er du henne? Jeg er i studiet, sgu da. Vi skulle da på vej til KB her. Vi skulle mødes med dig. I sidder og lyver over for mig, mand. Jeg er blevet humbugget. Der er ikke blevet bøjet regler her. Munk har snydt. Joachim har manipuleret mig til at give ham penge.